Nogle af jer har jo været ude og besøge skoler og været, kan man sige, sådan i klasserummet. Så det vi forsøger i dag, det er sådan at bringe jer ud af klasserummet. Vi vil prøve at bringe jer ud i det, der hedder den voldsomme virkelighed. Ikke? Så det her museum her, det skal vi prøve på en eller anden måde at suge tingene ud af og putte noget læring i det. Så det vi har gjort, det er, at vi har taget nogle materialer med til jer. Dem får I om lidt. Der er nogen, der skal hjælpe jer med at få fat i de her digitale materialer. Vi skal prøve at bruge den her enhed til at samle ind, bearbejde og producere med. Og det vi så har gjort, det er, at vi prøver, man kan kvalificere det ved at sige, hvis vi nu var startet hjemme i klasselokalet, jamen så havde vi jo lagt op til den her tur. Vi ville have introduceret det, vi ville have givet nogle, man kan kalde det ressourcer, nogle tekster og så videre omkring det, man nu skulle ud til. Men nu er vi her, og derfor så har vi også valgt at tage det, man kunne sige, grundbogen med, den får I om lidt. Altså noget, I skal forestille jer, man sagtens kunne have startet op, inden man nåede hertil. Men man kan bruge den selvfølgelig også, mens man er her. Og det, der er i den grundbog, udover at den jo lyder som en meget traditionel bog, så har den nogle interaktive ting og nogle funktioner i, som måske kan hjælpe jer undervejs i den opgave, I skal ud i om lidt. Derudover, så for at holde sådan virkelig det traditionelle klassevers, hvis man kan sige det, så har vi også valgt at tage en arbejdsbog med. I får selvfølgelig nogle opgaver om lidt, og i den her arbejdsbog, jamen der skal I producere ned i, som man vil altid gøre i en arbejdsbog, og formidle med det senere hen. Det smarte ved Shopee er, at man kan sign op på et øjeblik. Så man tapper på det, der hedder Sign Up for Free. Igen, husk nu kun én iPad i hver gruppe. Jeg kan se, der er flere, der er ved at gang med at snyde her. Og så var det jo, at, kære venner, så var det instruktøren, skulle I være elever. Det der også på engelsk hedder students. Så I trykker nu på students. Jamen, ved I hvad? Så er det simpelthen lykkes at få overstået den logistiske del af det her. Så vil Søren lige om 2 sekunder fortælle, hvad det så er, I skal bruge det her til. Og hvad der ligger af materialer, og hvordan det skal bruges. Super. Den starter vi lige med at trykke på en enkelt gang. Og så håber vi, at netværket kan trække det hele. Så skulle vi gerne komme ind, hvor der står Assigned. Og så står der grundbog, arbejdsbog og aflevering. Har I det? Ja. Det var rigtig godt. Vi starter med at trykke på grundbogen. Her har vi altså den bog her. Og der er en oversigt, og man trykker bare på det, man godt vil ud til. Sådan der. Så ryger man derud, og så kan man ellers navigere rundt her ved at trække. Og der ligger nogle interaktive ting, og der ligger, man kan trykke på tingene derinde, så I skal bare prøve jer frem. Se, hvad der sker. Vil man væk fra den side der, og ikke trække hele vejen igennem, så gør man sådan her med fingrene. Hvad er der vise her? Men så ryger man bare ned. Meget lille område af museet. Det er jo et kæmpe museum, men vi skal arbejde på et ganske lille område. I hvert fald der, vi skal ned og inspireres og overskue, hvad der er dernede. Og så må man ellers, når man har ligesom set, hvad det drejer sig om, så skal man ud og besvare de opgaver. Og der er i hvert fald hjælp at hente herop. Der vil minimum en også være til stede. Nok flere, ikke sandt? Vi er i hvert fald her i området. Og sådan en ting som netværk, det er jo primært nu, vi skal bruge det, men I kommer også til at skulle aflevere jeres opgave på et tidspunkt. Vi satser på, at det bare spiller med netværket. Vi har fået at vide, altså for en time siden var der ikke så meget net her, kan jeg godt sige lige her. Så nede i det, der hedder caféen, og der hvor man kommer ind og kunne købe bøger og sådan noget, der er stærkt netværk, når man skal aflevere, hvis det er, at det ikke spiller her. Og nu er I jo ved at have fået jeres bog ned, tror jeg. Nu begynder det at hjælpe rigtig meget på det. Det er rigtig godt. Hvad kunne jeg fortælle mere? Jeg kunne egentlig... Vi skal jo hente en bog mere om lidt. Grundbogen kan arbejdsbogen og fortælle om det. Så får vi Ja. Skal I høre. Nu, den anden bog, I skal hente ned, det er en bog, som skal åbnes i Book Creator. Den første bog her, den skal altså åbnes i iBooks. Og det er grundbogen, det er der alle ressourcerne ligger. Selve opgavebogen,
Den skal I åbne i Book Creator, og der er 2 opgaver til jer. Og jeg åbner den lige her. Kører her. Disobedient Objects. Det her. Første opgave, der er I kulturanmeldere på avisen, som hedder et eller andet, I skal finde på et tidspunkt, og skal dække udstillingen Disobedient Objects. Og der skal I ned og arbejde i tekstbillede og video, og I skal sætte alle tingene ind i den her bog, skabelon, som I har hentet ned. Det er den første. Det er nok sådan så meget, man kender den. Vi arbejder altså vi skal arbejde med noget tekst, vi har noget med noget billede, og vi skal også arbejde med noget video. Det kan godt være, at video er nyt for nogen, men det er i hvert fald meget. Så har vi en opgave 2, og det håber vi rigtig meget på, at I også når til, for det er vigtigt. Og der skal vi arbejde med noget, der hedder Plague, som er sådan et socialt medie. Jeg vil ikke sige ret mere om det, men I skal skabe noget, som I skal lægge ud på det her sociale medie. Og så tror jeg, der kommer en lille konkurrence om at få flest. Det hedder så ikke hits. Hvad hedder det? Det hedder... Ja, man får inficeret flest, hedder det faktisk. Og det er så noget, som bevæger sig som en virus ude i landskabet. En meget, meget positiv virus. Ja. Yes. Nu spørger jeg lige her, er der nogen af jer, der er vant til, eller er der nogen, der ikke er vant til at arbejde i Book Creator overhovedet? Ja. Vi er her jo til at hjælpe sådan rundt omkring. Vi tager ikke et kursus i, hvordan fungerer de her apps nu, men vi er her til at hjælpe hele tiden i forhold til, hvordan at vi kan lave noget i dem. Der er masser af hjælp at hente. Hvad var? Nej, det er meget, meget, meget nemmere. det er jo en app, så ja, det fungerer rigtig simpelt. Yes. Må jeg se en gang, der er meget forskel på, hvad man har nede. Hvad gør vi? Prøv, nu har jeg et forslag, som hedder, fordi at... Må jeg komme med et forslag? Ja, klart. Nu gør vi simpelthen bare det, at vi ved godt, at hvis det havde været rigtig skole, var I allerede løbet afsted, fordi at I skal godt finde ud af det. Så det stoler vi også på. Som sagt, så er Søren og Lars og jeg her til at hjælpe. Det der er hele ideen, bare sådan lige for at få skitseret. Vi har altså en grundbog, hvor der er information i. Vi har en arbejdsbog, som er lavet i Book Creator. I arbejdsbogen ligger opgaverne, og i bogen ligger ressourcerne. Så det er sådan set det. Og vi er der. Vi går med ned nu her og hjælper og får til at forstå, hvordan det fungerer. Så tror jeg, det kommer til at spille. Vi skal være tilbage igen lige her, 3:45. Vi går ned, og det vi tænker, det er, at man optager og gør ting dernede. Heroppe kan man sætte sig op og arbejde lidt bedre. Er det okay? Rundt om hjørnet, ned fra enden, og så hedder det Disobedient Objects. Så er det god arbejdsløst. Skal vi tage vores ting med?